jeg kender Fischer mega godt. Altså, vi giver hinanden et kæmpe kram efter, og altså, der er ikke med i det. Nej, det bemærker nemlig også, at de stod og krammede efterfølgende. Hvad sagde han selv til det derinde? Nå, men han sagde ikke noget. Han griner bare. Han kender jo også gamet. Mm. Og sådan er Fischer også. Han ved også, at det er kampe i kampen, og så er der ikke med i det. Og så giver vi hinanden en kæmpe kram efter. Vi andre kan jo godt komme til at savne de her opgør en lille smule, når vi har fire af dem i løbet af sæsonen. Kan du også det? Ja. Det er jo de her kampe, der er fede at spille jo. Og det samme mod Brøndby og Midtjylland.